Der bruges mange ord og forkortelser i forbindelse med markedsføring i søgemaskiner, webudvikling og online markedsføring i almindelighed, som det er rart at kende. Vi har samlet de fleste af dem i ordbogen, som du finder i navigationen til venstre under ordbog. På forsiden ligger der direkte links til de over 140 ord og forkortelser, der indtil videre findes i ordbogen. Vi tilføjer løbende nye ord og forkortelser, og du er meget velkommen til at foreslå relevante ord, som du savner en god forklaring på. Vi har medtaget både de mere kendte forkortelser som SEO, SEM, FTP og ROI, og de lidt mindre kendte som SERP eller SERP, PPA, PPE og EPC. Det samme gælder fulde ord. Her dækker vi også det meste fra de mere kendte ord som PageRank, domæne, metakoder og nøgleord, til mindre kendte ord som linkbait, multivariant testing og trusted feeds og stopord. Når du klikker på et ord, kommer du frem til beskrivelsen. De fleste beskrivelser er lidt længere end det, du normalt vil finde i en almindelig ordbog. Lidt mere i stil med det, man kunne forvente at se i et leksikon. Lige under ordet i toppen af siden finder du normalt en eller flere synonymer. Det kan være andre udtryk for det samme eller den fulde udtalelse af en forkortelse. Lige efter selve beskrivelsen af ordet finder du en liste med direkte links til alle andre ord med det samme startbogstav. Helt i bunden af siden er der en drop-down-menu, hvor du kan vælge at springe direkte til et hvilket som helst ord fra ordbogen.